styrer du bare. Nu så kig, hvor du rider, ikke kig på mor. Så styr ud til hegnet. Flot, ikke så langt, så ja, godt. Flot, Magnus. Kig, hvor du rider. Og ud til hegnet. Stille og roligt. Styr ud. Ja, kig, hvor du rider. Godt, og styr ud til hegnet. Kig, hvor du rider. Flot. Og drejer ham. Ja, nemlig.